været tiltrukket af en af samme køn. Can't feel no remorse. And you don't feel nothing bad. Up. Slå mig så hårdt du kan. Er du helt væk? Ja, jeg er helt væk. Er du? Undskyld. Bliv stående. Hvad hedder du? Andrea. Hvilke klasse? Mellemvægt. Ved du, hvem jeg er? Ja. Så ved du også, at jeg søger bokser? Ja. Hvorfor stoppede du så? Jeg tror, at jeg elsker dig. Og det har vi skjort et stykke tid nu. Glemt min jakke.